Æble. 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 Have. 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 Lea. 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 Myre. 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 Ko. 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 Svin. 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 Holde. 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 Bære. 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 Mus. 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 Løve. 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 Æble. Æble. Have. Have. Lea. Lea. Myre. Myre. Ko. Ko. Svin. Svin. Holde. Holde. Bære. Bære. Mus. Mus. Løve. Løve. Rev. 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 Cat. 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 Kanin. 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 Frø. Frø. Frø.
frø. Hest. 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 Vred. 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 Hun. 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 Sue. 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 Ur. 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 Dør. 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 Rev. Rev. Kat. Kat. Kanin. Kanin. Frø. Frø. Hest. Hest. Vred. Vred. Hun. Hun. Sue. Sue. Ur. Ur. Dør. Dør. Klasseværelse. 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 Stol. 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 Etage. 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 Lektie. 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 Bestil. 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 Ven. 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 Studerende. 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 Skrigebord. Skrigebord.
Skrivebord. Skrivebord. Kridt. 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 Blomst. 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 Klasseværelse. Klasseværelse. Stol. Stol. Etage. Etage. Lektie. Lektie. Bestil. Bestil. Ven. Ven. Studerende. Studerende. Skrivebord. Skrivebord. Kridt. Kridt. Blomst. Blomst. Lem. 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 Hånd. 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 Ansigt. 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 Ører. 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 Oi. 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 Nisse. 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 Mon. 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 Fod. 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 Hals. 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 Mad. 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 Læm. Læm. Hånd. Hånd. Ansigt.
ansigt, ører, ører, øje, øje, næse, næse. Mund, mund, fod, fod, hals, hals, mad, mad. Kylling, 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 fisk, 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 fisk. Bøf, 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 brød, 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 brød. Æg, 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 kartoffel, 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 kartoffel. Slik, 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 ris, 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 ris. Sukker, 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 marmelade, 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 marmelade. Kylling, kylling, fisk, fisk, bøf, bøf, brød, brød. Æg, æg, kartoffel, kartoffel, slik, slik, ris, ris. Sukker, sukker, marmelade, marmelade,
Vand. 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 Mælk. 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 Undskyld. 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 Brun. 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 Vær godt. Vær godt. Vær godt. Vær godt. Se. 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 Fortæl. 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 Smuk. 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 Lyt. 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 Vand. Vand. Mælk. Mælk. Undskyld. Undskyld. Brun. Brun. Vær godt. Vær godt. Se. Se. Fortæl. Fortæl. Smuk. Smuk. Lyt. Lyt. Komme. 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 Stå. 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 Hjælp. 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 Sige. Sige. Sige.
sige. Holde øje. Holde øje. Holde øje. Holde øje. Efterår. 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 Sæde. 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 Opkald. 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 Sted. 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 Lave. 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 Komme. Komme. Stå. Stå. Hjælp. Hjælp. Sige. Sige. Holde øje. Holde øje. Efterår. Efterår. Sæde. Sæde. Opkald. Opkald. Sted. Sted. Lave. Lave. Tro. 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 Ben. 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 Købe. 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 Bage. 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 Terninger. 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 Vil have. Vil have. Vil have. Vil have. Koge. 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 Løb. Løb.
Løb. Løb. Spille. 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 Skære. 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 Et hår. Ben. Ben. Købe. Købe. Væge. Væge. Terninger. Terninger. Vil have. Vil have. Koge. Koge. Løb. Løb. Spille. Spille. Skære. Skære. Skrig. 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 Hoppe. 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 Syn. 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 Takke. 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 Have på. Have på. Have på. Have på. Vente. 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 Fangst. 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 Overskyet. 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 Dans. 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 Vask. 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 Skrig. Skrig. Hoppe. Hoppe. Syn.
Syn. Takke. Takke. Have på. Have på. Vente. Vente. Fangst. Fangst. Overskyet. Overskyet. Dans. Dans. Vask. Vask. Hold op. Hold op. Hold op. Hold op. Via. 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 Tegne. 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 Svømme. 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 Efter. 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 Ned. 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 Vær. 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 Dø. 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 Flyve. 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 Lila. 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 Hold op. Hold op. Via. Via. Tegne. Tegne. Svømme. Svømme. Efter. Efter. Ned. Ned. Vær. Vær. Dø. Dø. Flyve. Flyve. Lila. Lila.
Ved. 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 Tidlig. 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 Bene. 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 Ud. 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 Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Direkte. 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 Meget. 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 Kold. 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 Stor. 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 Tør. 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 Ved. Ved. Tidlig. Tidlig. Bene. Bene. Ud. Ud. Synes godt om. Synes godt om. Direkte. Direkte. Meget. Meget. Kold. Kold. Stor. Stor. Tør. Tør. Fuld. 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 Godt. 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 Igen. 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 Til stede. Til stede. Til stede.
Til stede. Snavset. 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 Lille. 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 Fedt nok. Fedt nok. Fedt nok. Fedt nok. Hurtig. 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 Dårlig. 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 Alene. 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 Fuld. Fuld. Godt. Godt. Igen. Igen. Til stede. Til stede. Snavset. Snavset. Lille. Lille. Fedt nok. Fedt nok. Hurtig. Hurtig. Dårlig. Dårlig. Alene. Alene. Nu. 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 Ren. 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 Trist. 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 Sød. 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 Let. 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 Kort. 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 Høj. Høj.
høj, høj, bliv, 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 hårdt. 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 Nu. Nu. Ren. Ren. Trist, trist, sød, sød, let, let, kort, kort. Høj. Høj. Bliv. Bliv. Hårdt. Hårdt. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Lang. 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 Langsom, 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 gul, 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 gul. Fatty, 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 fatty. Hid, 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 hid. Gammel, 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 grøn, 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 grøn. Sort, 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 sort. Ung, ung. Bevæge sig, bevæge sig. Lang,
lang, langsom, langsom, gul, gul, færdig, færdig. Hed. Hed. Gammel. Gammel. Grøn. Grøn. Sort. Sort. Grå, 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 blå, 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 blå. Fau, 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 dyr, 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 dyr. Bryst, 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 elefant, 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 elefant. Slange, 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 delfin, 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 delfin. Grå, grå, blå, blå, farve, farve, dyr, dyr. Bryst, bryst, elefant, elefant, slange, slange, delfin, delfin.
Våd. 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 Lav. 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 Skulder. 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 Tand. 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 Knæ. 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 Albu. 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 To. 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 Tommelfinger. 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 Tilbage. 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 Mail. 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 Våd. Våd. Lav. Lav. Skulder. Skulder. Tand. Tand. Knæ. Knæ. Albue. Albue. To. To. Tommelfinger. Tommelfinger. Tilbage. Tilbage. Mave. Mave. Tandlæge. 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 Læge. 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 Arme. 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 Politimand. Politimand. Politimand.
Politimand. Brandmand. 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 Familie. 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 Farfar. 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 Bedste mor. Bedste mor. Bedste mor. Forældre. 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 Tandlæge. Tandlæge. Læge. Læge. Amme. Amme. Politimand. Politimand. Brandmand. Brandmand. Bund. Bund. Familie. Familie. Farfar. Farfar. Bedste mor. Bedste mor. Forældre. Forældre. Mor. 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 For. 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 Onkel. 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 Tante. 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 Søn. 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 Datter. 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 Nevø. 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 Notesbog. Notesbog.
Notesbog. Notesbog. Penalhus. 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 Taske. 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 Mor. Mor. For. For. Onkel. Onkel. Tante. Tante. Søn. Søn. Datter. Datter. Nevø. Nevø. Notesbog. Notesbog. Penalhus. Penalhus. Taske. Taske. Saks. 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 Blyant. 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 Viskelæder. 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 Lineal. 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 Lim. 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 Morgenmad. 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 Frokost. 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 Aftensmad. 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 Køkken. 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 Plade. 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 Saks. Saks. Blyant. Blyant. Viskelæder.
Viskelæder. Lineal. Lineal. Lim. Lim. Morgenmad. Morgenmad. Frokost. Frokost. Aftensmad. Aftensmad. Køkken. Køkken. Plade. Plade. Gaffel. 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 Kniv. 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 Grøntsag. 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 Peber. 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 Svinekød. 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 Tøj. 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 Stoler. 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 Nederdel. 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 Jakke. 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 Skjorte. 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 Gaffel. Gaffel. Kniv. Kniv. Grøntsag. Grøntsag. Peber. Peber. Svinekød. Svinekød. Tøj. Tøj. Stoler. Stoler. Nederdel. Nederdel. Jakke. Jakke. Skjorte. Skjorte.
bukser, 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 sko, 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 sko. Dyrt. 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 Sokker. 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 Fodbold, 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 cykel, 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 cykel. Sport, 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 punkt, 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 punkt. Spørg. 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 Læs. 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 Bukser. Bukser. Sko. Sko. Dyrt. Dyrt. Sokker. Sokker. Fodbold, fodbold, cykel, cykel, sport, sport, punkt, punkt. Spørg. Spørg. Læs. Læs. Prøve. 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 Lavermad. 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 Forstå. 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 Skrive, skrive, skrive,
skrive, tænke, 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 tale, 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 fylde, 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 ros, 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 ankomme, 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 lave om, lave om, lave om, lave om, prøve, prøve, lavermad, lavermad, forstå, forstå, skrive, skrive, tænke, tænke, tale, tale, fylde, fylde, ros, ros, ankomme, ankomme, lave om, lave om, drikke, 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 underviser, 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 tælle, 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 brug for, brug for, brug for, brug for, svar, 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 lære, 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 afslut, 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 spise, spise,
Spise. Spise. Hvile. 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 Betale. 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 Drikke. Drikke. Underviser. Underviser. Tælle. Tælle. Brug for. Brug for. Svar. Svar. Lære. Lære. Afslut. Afslut. Spise. Spise. Hvile. Hvile. Betale. Betale. Undersøgelse. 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 Bro. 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 Hugge. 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 Få. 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 Finde. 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 Kontakt. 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 Dyrke. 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 Mailing. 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 Tage. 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 Håber. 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 Undersøgelse. Undersøgelse. Bro. Bro. Hugge.
Hugge. Få. Få. Finde. Finde. Kontakt. Kontakt. Dyrke. Dyrke. Maling. Maling. Tage. Tage. Håber. Håber. Smil. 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 Tur. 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 Skubbe. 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 Følge efter. Følge efter. Følge efter. Følge efter. Bekymrer. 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 Søn. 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 Had. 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 Undskyldning. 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 Trøm. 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 Sælge. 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 Smil. Smil. Tur. Tur. Skubbe. Skubbe. Følge efter. Følge efter. Bekymrer. Bekymrer. Søn. Søn. Had. Had. Undskyldning. Undskyldning. Trøm. Trøm. Sælge. Sælge.
låne, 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 råbe, råbe, råbe. Råbe. Kærlighed. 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 God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. Trække. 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 Køer. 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 Dræbe. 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 Børste. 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 Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Pause. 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 Låne. Låne. Råbe. Råbe. Kærlighed. Kærlighed. God fornøjelse. God fornøjelse. Trække. Trække. Køer. Køer. Dræbe. Dræbe. Børste. Børste. Gå glip af. Gå glip af. Pause. Pause. Inviter. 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 Pluk. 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 Kontroller. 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 Passer. Passer. Passer.
passer, blæsende, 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 post, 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 grim, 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 grine, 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 at vise, at vise, at vise, at vise, blæse, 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 inviter, inviter, pluk, pluk, kontroller, kontroller, passer, passer, blæsende, blæsende, post, post, grim, grim, grine, grine, at vise, at vise, blæse, blæse, besøg, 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 sætte, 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 sende, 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 ørn, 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 sur, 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 tyk, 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 et kors, et kors, et kors, et kors, sy, sy,
Tørstig. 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 Begge. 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 Besøg. Besøg. Sitte. Sitte. Sinde. Sinde. Ørn. Ørn. Sure. Sure. Tyk. Tyk. Et kors. Et kors. Sy. Sy. Tørstig. Tørstig. Begge. Begge. Baglæns. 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 Svag. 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 Rundom. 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 Stærk. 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 Bag. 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 Ret. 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 Sulten. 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 Billig. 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 Røg. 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 Baglæns. Baglæns. Svag. Svag. Rundom. Rundom. Stærk.
stærk bag bag ret ret tynd tynd sulten sulten billig billig røg røg lige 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 hul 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 låse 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 store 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 sammen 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 roman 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 før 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 fraværende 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 vund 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 sejr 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 lige lige hul hul låse låse store store sammen sammen roman roman før før fraværende fraværende vund vund sejr sejr formue formue
Formue. Formue. Trin. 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 Pa. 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 Sommerfugl. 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 Tårn. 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 Gifte. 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 Mod. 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 Bro. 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 Skat. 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 I live. I live. I live. I live. Formue. Formue. Trin. Trin. Pa. Pa. Sommerfugl. Sommerfugl. Tårn. Tårn. Gifte. Gifte. Mod. Mod. Bro. Bro. Skat. Skat. I live. I live. Rejse. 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 Vild. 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 Ært. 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 Hemmelighed. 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 Klar.
klar, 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 jage, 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 jage. Ligge, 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 ligge. Stolthed, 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 stolthed. Bombe, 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 måltid, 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 måltid. Reise, reise, vild, vild, ært, ært, hemmelighed, hemmelighed. Klar, klar, jage, jage, ligge, ligge, stolthed, stolthed. Bombe, bombe, måltid, måltid, glæde, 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 glæde. Chef, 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 chef. Besked, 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 besked. Blod, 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 mønt, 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 mønt. Kæmpestor, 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 kæmpestor. Fængsel, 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 fængsel. Scene, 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 scene.
Stemme. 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 Kyst. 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 Glæde. Glæde. Chef. Chef. Besked. Besked. Blod. Blod. Mønt. Mønt. Kæmpestor. Kæmpestor. Fængsel. Fængsel. Scene. Scene. Stemme. Stemme. Kyst. Kyst. Muskel. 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 Tidsplan. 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 Frisk. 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 Helt. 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 Vagt. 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 Hukommelse. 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 Dal. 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 Billede. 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 Et frygt. Et frygt. Et frygt. Et frygt. Skov. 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 Muskel. Muskel. Tidsplan. Tidsplan. Frisk. Frisk. Helt.
helt vagt vagt hukommelse hukommelse dal dal billede billede befrygt befrygt skov skov eksamen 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 fabrik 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 kvinde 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 myg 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 indsamle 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 helt vildt helt vildt helt vildt helt vildt glinte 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 knogle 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 kontanter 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 skal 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 eksamen eksamen fabrik fabrik kvinde kvinde myg myg indsamle indsamle helt vildt helt vildt glinte glinte knogle knogle kontanter kontanter skal skal hud hud
Hud. Hud. Skildpadde. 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 Modig. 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 Bed. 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 Fly. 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 Helbred. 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 Hej. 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 Søl. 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 Sprog. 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 Fejl. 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 Hud. Hud. Skildpadde. Skildpadde. Modig. Modig. Bed. Bed. Fly. Fly. Helbred. Helbred. Hej. Hej. Søl. Søl. Sprog. Sprog. Fejl. Fejl.